Matte Mus, han er tilbage, og han er selvfølgelig tilbage med endnu mere fodboldreaktionsvideo, hvor vi i dag skal se på 1.0001% impossible mistake. Simpelthen kun en fejl på 8 minutter, jeg vil jo sige. Det er imponerende. Det er jo de er nærmest bedre til at trække tiden ud, end hvad jeg er. Men hvis du nyder content, så må jeg meget gerne smide et like, meget gerne subscribe, det vil jeg sætte pris på. Og ja, så tror jeg ikke, der er så meget andet at sige, end at vi bare skal i gang med at se noget lækker fodbold med nogle fejl, åbenbart. Fordi at det kan vi godt lide at gøre på sådan en lækker torsdag. Den her. Det er meget simpelt for mig. Jeg føler, at Sterling afleverer på det rigtige tidspunkt. Problemet med afleveringen, det er, at han skal lægge den lidt blødere, så Jackson kan løbe ind i den. Han lægger den meget aggressivt der. Og jeg føler, Jackson lige meget hvad, så skal han afslutte første gang. Han må ikke tage et touch her. Det må han ikke. Fordi det gør afslutningen for svær for. Altså sådan, det går bare ikke. Hvad har vi ham? Ja, altså, this guy. Oh, wow. Okay, det er bare en Jackson compilation. Okay, I'll be there no matter what. Damn. Okay, det var totalt unødvendigt. Hvorfor skulle Arsenal lige pludselig der? Jeg havde lige så sjovt. Ja, manden sveder mere end noget andet. Men ja, det var et meget frustrerende mål at skulle indkassere det her. Ja, det er Prime FTV der. Kan jeg se? Hold da kæft. Det er noget af en line-up. Er det ikke der, hvor Steven Gerrard han er inde i et minut eller et eller andet fis, og så rører han ud igennem med det samme, eller whatever. Jeg kan faktisk ikke huske, hvordan det helt præcis fungerer, bror mand. Men jo, det var det simpelthen. 38 sekunder på banen. This guy. Det er det skete i weekenden, tror jeg det var. Weekenden eller i sidste uge eller et eller andet. Det er jo også grotesk, vil jeg jo sige. Jeg ved ikke lige, hvad tanken var bag de forskellige ting, men fair nok. Det er definitionen af at time noget forkert i hvert fald. Hold da kæft. Wow. Jeg har haft gode chancer i hvert fald. Lewandowski har haft gode chancer i hvert fald. Jesus Christ. Ja, det er her, hvor han skal. Ja, det er her, hvor han beder om at gå ud og tjekke eller en eller anden fis. Og så får han et direkte rødt, i stedet for to gule og et rødt. Så det giver ham vel bare flere karantænedage, hvis det fungerer på samme måde, som det gør i Premier League, som det gør i La Liga i hvert fald. Arh, Ja. Men hvad var pointen så ved at gå ud og tjekke? Fordi hvis han har sagt nej, så har han bare fået to gule og et rødt jo. Men så må der være... Så, yep. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ærligt talt ikke. Oh ja, det er rigtigt. Donnarumma fik rødt kort. That's right. Damn. Ja, det var ikke helt god. Jeg tror dog, de vandt alligevel. Jeg føler også bare, at det der, så det er en fejl, ikke? Right? Men det er også bare... Ah, hvad skal keeperen gøre på grund af, at græsset er så shite? Ligesom Haaland. Ey! Vi får den lige flettet ind. Nah. Ja, yeah, de fik lige... De samme lige taster Villa i går, lidt og været hyggeligt. Han ramte ikke engang målet, den her kamp. Ah, wild. Det var også en kæmpe chance af Nunez, det der. Nunez igen. Damn, det var mod Brentford, ja, det er rigtigt. Jeg skulle lige til at sige, fordi jeg troede, det var Sheffield, så var jeg sådan... Jeg så det mest af den kamp, så det var under meget, men de spillede så også i den der lilla, jeg tror, jeg der. Oh yeah. Bra! De violater bare alle angriber med de store arbejder, så får de bare lige alle chancer med. Jesus Christ, dude. Ja, okay. Lori. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige til.
Yeah, wow. Ja, fair. Ja. Fair sag. Fair sag. På en eller anden måde, så United fans, de bliver sådan sådan, okay, måske skal vi vende det på nogle andre, sådan lidt af hvert, når man ser det der. Hvordan kan man gøre, hvorfor vil man gøre det der så svært for sig selv? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Apropos at gøre tingene svært for sig selv. Altså. Jamen, det er grotesk. Det er grotesk. Det er en vild verden, vi lever i, synes jeg. Jamen. Jeg aner ikke engang, hvad der skete der. Jeg fatter det ikke. Jeg er så forvirret. Men men fair. Keeperen havde tydeligvis ikke lyst til at tage den. Ja, okay. Okay. Jamen det, nej, men det kan man også bare gøre. Det kan man. Det kan man. Altså det her, det må være matchfixing eller et eller andet. Fordi det der, det var helt absurd. Jamen, og så har vi den klasse Kaka compilation. Lad mig gætte, der kommer lige et par stykker mere. Der kommer nok lige et par stykker mere. Yeah. Yeah, not looking good, bro. Altså, var det ja, det var vel Champions League-finalen, der holdt da kæft. Wow, wow. Ja, det er jo heller ikke... heller ikke helt nice, det der. Heller ikke helt nice. Føj. Åh, ja, der var... Åh, ja. Er det den Juma? Ja, det må det være. Kæmpe afbrænder. Brighton. Ja, igen, der skal man sgu bare... Altså, så må du bokse den væk, eller... løfte den over, eller et eller andet. Ej, okay, det er også træls. Det vil jeg sige. To spillere, der lige er... Jeg må have været glat. Der må have været glat. Ligesom dig i Danmark lige pt. Hold da kæft, men når jeg skal ned og handle, ikke? Jeg er på skøjtebane, så. Hvad for? Wait, hold on! Jeg kigger væk i 2 sekunder. Jeg kigger væk i 2 sekunder. What is going on? Hvad er det, der foregår her? Så manden... Nå, okay, manden han... Okay, nu giver det mening, fordi jeg faktisk så det. Men manden han rører bolden ved et frispark, og så må han jo ikke tage den igen. Altså, hvad er det her for nogle fodboldvibor, jeg ser på? Ej, hvor er det wild. Den klassiske Chesney, jeg tror, jeg har set den 40 gange. Måske, ish. Jeg tror ikke, det vil være en at overvurdere i verden. Ja, fair. Hvad har vi her? Åh, han gjorde jo ikke engang noget. Målet blev ikke givet. Så det er fordi, han laver lidt et movement, så må han gerne fløjte den dommeren, I guess. Det ligner Raja her forleden det der, mand. Crazy. Ja, Mbappé, den er heller ikke god, den der. Det må jeg sige. Er der også noget af en afbrænder, men det er ikke en afbrænder, at I har valgt at se den her video. Det er en ting, der er sikkert. Jeg vil sige tak, fordi at I gad så med. Kæmpe fornøjelse selvfølgelig som altid. Smid like, tryk subscribe, og så husk selvfølgelig over på Mac-kanalen. Der kører jeg lige nu en form for julefodboldquiz-kalender. Hver anden dag simpelthen, så hvis I kan se den nu, hop derover. Jeg prøver måske også at begynde at uploade lidt mere fodboldmæssig content over på den kanal også. Så der kan I jo også følge med. Men anyways, det
Det var alt fra Brugmand Mattemus. Hvis du kunne lide det, smid like, tryk subscribe. Ses vi i næste video. Peace!